Filmfædre. Ja. Dennis. Martin. Nu sidder vi her igen. Vi har valgt at lave en no backup. No backup. We're in the line of fire. No, we got no backup. Ja, ja. Ja, ja, vi sidder jo igen. Vi er sammen på afstand, Martin, du og jeg, her over Skype. Ja. Og jeg har min søde lille risengrødsskål her. Ja, og glædelig jul forresten. Ja, for pokker, glædelig jul. Ja. Det er faktisk snart den 24. december. Det er i talende stund den 21. december. Jeg trækker en post-it op. Ja. Og folder den ud. Spørgsmålet er nu, om jeg skal fortælle dig, hvad der står her på, eller jeg skal lave en Martin Stilund. Ja, vi skal snakke om Aarhus Sprogø. Ej, det er gas. Emnet i aften er film, jeg altid kan se. Nå, der kan man bare se. Nej, og du får en kold bajer. Jeg får simpelthen en Hancock julebryg. Nå, for satan. Det er jo til ASMR-folket. Kæft, den er god. Ja, jeg sidder bare her med mit kedelige dansk vand. Jamen, held og lykke med det. Tak. Det er mit øl, det er på 6,3%. Hvad er dit vand på? 0. Nå. 0,0. Jamen, en af os to kommer til at sove godt i aften. Jeg sover altid godt. Nå, dit heldige asen. Ja. Ved du hvad, vi skal i gang med det her film, der tager på eventyr. Nej. Film, jeg altid kan se. Ja, film, jeg altid kan se. Undskyld. Film, jeg altid kan se. Jeg altid kan se. Jeg er lige i gang med at indstille min timer. Nu skal du vente. Er du klar? Ja. 99 timer, det var ikke rigtigt. Bingo bango, en time. Ja, kør. Starter nu. Jeg kan ikke lade være med at nævne en film, som jeg tit er faldet i søvn til. Som jeg har sat på, hvor alting er det samme. Og det er jo selvfølgelig Naked Gun. Med Leslie Nielsen. Den dejlige, dejlige mand. Jeg elsker Leslie Nielsen. Du er så Leslie. Den er edderbroderet med os. Hold kæft, den er så åndssvag. Men den er så fantastisk. Og noget af det, du og jeg har snakket om, ikke på Skype nødvendigvis, men bare sådan, når vi ikke har optaget, det er det her med, at i modsætning for eksempel til en politiskolen, ja, som også består af en masse gags, så har høj pistolføring rent faktisk et plot. Mm. Der er en historie, der er en helt, der skal fra A til B til C, og han skal opklare noget. Og så kom vi ikke udenom, at Leslie Nielsen var bare et komisk geni. Hold kæft, hans deadpan. Jokes og... Amen. Men også bare det, at den starter sådan ud med at være en serie. The Files of Police Squad. Ja. Og så har man jo bare taget alle de der sjove elementer, der har været derfra. Og så har man sagt, vi laver en film. Vi laver sgu en film. Og det har man gjort. Og det har været den her, fordi han var jo med i Airplane. Ja. Så var den her store spoof-film. Og det har jo faktisk gjort, at han er allerede inde i de der spoof-elementer. Og plat komik. At man, da han så kommer frem som i høj pistolføring, der er man jo... Selvfølgelig skal han det. Og han skal spille en udulig politibetjent. Altså, det er perfekt. Altså, og grunden til, at jeg kan falde i søvn til det er, at... Den kører netop bare fra A til B til C. Og alt det, der ligger ind imellem der, det er pisse sjovt, synes jeg. Jamen, og så kan man ligge der, man kan jo, selvom man har lukket øjne, Martin, kan man jo sagtens følge med ind, fordi man kender den til hudløshed, og så kan man ligge med lukket øjne, og så smile af alle jokesene. Altså, jeg elsker stadigvæk joken, hvor han ransager Vincent Ludwigs kontor, åbner skuffen, og så siger bingo, så trækker bingo-pladen, og det er så åndssvagt. Ja. Eller hvor han går ud på lokum og får sig en pisser med mikrofonen på. Ja, Oh.
Ja. Kæft, det er en sjov film. Og der er også den der, hvor han kom ind, han har fået sådan en opkald omkring, at han skal komme ind på det her sted. Og så kommer han derind sådan, og så møder han en bad guy, og så han der bagger, hey Frank Drebin! Og så står han og begynder at skyde, mens han råber noget, og så Frank Drebin, stop talking while you shooting! Ja, jeg kan ikke høre, hvad du siger. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Ej, det er en Den er simpelthen fantastisk. Ja, den er fandme sjov. Og den, Ja. Altså, hvad det hedder, 203'eren er ikke på samme niveau overhovedet. Der kan man godt sige, der kørte lidt ud af en tangent. Men det etteren for mig er... Jeg synes sgu, jeg kan sgu også godt lide 2,5 og 33 en tredjedel. Ved du hvad, jeg kan jo ikke lade være med at se dem lige efter hinanden. Det kan jeg jo ikke. Det kan jeg ikke lade være med. Jamen prøv, jeg synes alt taget betragtning, så synes jeg egentlig, de alle tre holder et ret højt niveau, men man kan sige, det er jo ikke mindst på grund af Leslie Nielsen. Altså han er jo kernen til, hvorfor de her film fungerer. Ja, det er han. Det er han. En film, jeg godt, og jeg nævner den nu, som den første film, jeg nævner, ikke fordi, at det er den bedste film. Nej. For det er det langt fra. Men jeg vil aldrig tilgive mig selv, hvis jeg ikke nævner den nu, så jeg gør det bare. Mm. Det er Mortal Kombat 2 Annihilation. Det er fordi, du nævnte lige det der med film, man kan falde i søvn til, og det kunne også have været et sjovt tema at tage op. Ja. En gang så lå den på Netflix, og det var den, jeg evig og altid skulle falde i søvn til, når jeg havde svært ved at sove. Det er en lortefilm. Mm. Den er så ringe. Der er nærmest, du ved, ingen formidlende omstændigheder ved den. Men af en eller anden grund har den en eller anden form for underholdningsværdi, ikke desto mindre. Altså, der er Brian Thompson som skurken. Du ved, der er jo også ham, der var skurken i Cobra. Uh-huh. Han overspiller for vildt, og hans onde håndlangere, de spiller også bare af helvede til. Skurkene, de er simpelthen så bland. Altså, de er ren vaniljeis. Men der er bare et eller andet ved så meget skidt, at det faktisk går hen og bliver en lille smule hyggeligt. Ja. Altså, hvis jeg var typen, der troede på, at en film kunne være en guilty pleasure, for det tror jeg ikke på. Enten kan du lide en film, eller også kan du ikke lide en film. Jeg kan godt lide Mortal Kombat 2, men det er nok ikke af de grunde, som dem, der har lavet film oprindeligt, håbede på. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg synes, den er rigtig, rigtig sød, fordi den er så håbløs. Og det er også sådan en film, hvor du ved, jeg kan lukke øjnene, og så kan jeg sagtens følge med alligevel. Ja. Og fordi at Mortal Kombat, der er ikke sådan... spændingsmomentet, det er i hvert fald det, jeg kan huske fra, fordi jeg har set dem. Men det var igen, lånte dem på nede i brusen, tog med hjem, så den en gang og tænkte, jeg ser den lige igen, fordi kan det være, jeg har misset noget her? Ja. Men altså, det var jo igen... Ja, Mortal Kombat 2, det er en film, man er nødt til at se flere gange for at få alle nuancerne med, du ved. Ja, præcis. Ja, første gang jeg så den, gik fuldstændig over hovedet på mig. Hovedet på mig. Det var jo rent David Lynch, altså. Ja, lige præcis. Glem Mulholland Drive og Velvet. Ja. Nej, jeg forstår ikke den her film. Ja. Og du tillader mig at tage ordet igen. En film, der så oprigtig er god, som jeg har fundet ud af her på mine ældre dage, at jeg kan se igen og igen og igen, og som du og jeg har talt om før, det er, at min favoritgenre er ubetinget, det er actionfilm, og så er det cowboyfilm. Ja. Men The Thing, altså John Carpenter fra 82, den gør det for mig. Hold kæft, jeg synes, det her er en god film. Mm. Jeg synes, den er selvfølgelig god på grund af effekterne, som jeg synes er mesterklasse, og de er ulækre, selv den dag i dag. Jeg elsker paranoiaen i den film. Jeg elsker, hvordan filmen holder spændingen så lang tid. Med hvem er mon The Thing, og hvem er ikke The Thing? Hvem er inficeret? Jeg elsker Kurt Russell's McCready, som for mig er en af de helt største protagonister inden for filmkunsten. Jeg synes virkelig, at han gør det pissegodt i den film, den gode Russell. Jeg synes virkelig, at det er en af mine absolutte yndlingsfilm. Men det er jo John Carpenter, det her. Ja, ja. Altså, og han er så god her.
Altså, det er ham, der kører på en cylinder, helt sikkert. Altså, de praktiske effekter, de har fået lavet til den film, altså er stadigvæk ved blow me up, for hold kæft, hvor er de fede, mand. Ja, men igen, det er jo så en del af det. Altså, hvis man godt kan lide det der splatteragtige noget, så tænker jeg egentlig, så får man sin lyst styret i den film. Men for mig så er det også bare, det er skuespil, det er isolationen, det er historien. Det er mytologien, som de egentlig får startet op, også da man, når man besøger den norske lejr, hvor lægen og MacReady flyver derhen, og vi ser bare de her scener af du ved, bagefter, at der er foregået en masse vold og død og blod og ødelæggelse, men vi ved faktisk ikke hvad, og det er jo selvfølgelig en forvarsel om, hvad der kommer til at ske. Ja. Nej, men også bare starten. Altså. Men jeg synes... Jamen, filmen den er på så sindssygt højt niveau, og man kan sige, selvom at det er en film, jeg har set i hvert fald på den forkerte side af 10-15 gange, så får den mig stadigvæk hver eneste gang. Jeg synes simpelthen stadigvæk, den er voldsomt spændende. Selvom det ikke er et mysterie for mig, hvem det er, men man sidder og leder efter de der små ledetråde. Om det så har været hans intention at lege Carpenter, da han har strikket filmen sammen, det ved jeg ikke. Men om man egentlig, er der nogle små ledetråde til, hvem der er the thing? Altså, er der en måde, hvordan jeg kunne have set det på forhånd? Altså, jeg synes, den piger mig af pommeren til den film. Jeg synes virkelig, den er cool. Den er meget cool. Jeg er stor fan af den. Det var også, den så jeg faktisk ikke, før jeg faktisk var sådan op i, sidst i, så var jeg omkring 19-20 år. Der så den her. Jeg var flyttet hjemmefra, og så var der en, da jeg flyttede jo hjemmefra og flyttede ind i et kollektiv, der hed Lægkatten, som lå i Aarhus. Ja. Og derop der var der havde vi jo sådan noget med, at vi tit tog ned Blockbuster og lånte filmen, og så lånte vi The Thing. Og det var, jeg kan godt huske, at jeg har set for eksempel Flugtaktionen New York. Det kan jeg godt huske, at jeg har set. Og har også godt tænkt, at der var ham her, John Carpenter. Men da jeg så den her, der tænkte jeg, jeg er nødt til at dykke noget mere ned i John Carpenter. Det er jeg simpelthen nødt til. Ja. Fordi den her film, der tænkte jeg, at man, altså, hvordan kan man være så cool at lave sådan en film? Den er jo virkelig, virkelig ulækker, synes jeg, nogle steder. Ja, og, og det er praktiske effekter. Og jeg synes, den er så spændende på, som du selv siger, I agree. Men det er ikke en film, jeg sådan ligesom dig altid kan se. Fordi jeg skal virkelig være in the mood. Der er vores smag jo forskellige, og jeg tænker, Gud vil sige det, men i det hele taget, altså Carpenter, der har lige den der, hvad er det, han kalder det, sin apokalypse-trilogi, altså hvor at det er den her, det er Prince of Darkness, og så In the Mouth of Madness. Og jeg synes, det er tre sindssygt stærke film, men man kan sige, især The Thing, den kan jeg sgu altid sætte på, og der er bare så mange ikoniske replikker. Man ved også godt, lige så snart december starter, jamen, så er der en eller anden inde på et filmforum, der sætter et billede op, hvor der står First Goddamn Week of Winter. Ja. Det er en fremragende film. Jeg har også en film, jeg altid kan se, og det er Tilbage til fremtiden 2. Ja. Jeg er jo virkelig glad for Tilbage til fremtiden. Og også rigtig glad for, at det er noget, man ikke har rebootet endnu. Og aldrig håber, man rebooter. For jeg synes simpelthen, de tre film i sig selv er perfekte. De kan ikke gøres meget bedre i hvert fald. De kan ikke gøres meget bedre, og der er ikke nogen grund til at gøre det her om. Så skulle man hellere... det er også lige meget. Men Tilbage til fremtiden 2 har det her med rejsen. Grund til, at I lige kan høre noget papir og noget, der rasler i baggrunden, det er fordi min kone, hun er i gang med at lave teboller til i morgen, fordi at vores tvillinger skal stoppe i deres vuggestue, fordi vi skal jo flytte. Så det er derfor, I kan høre noget raslen i baggrunden. Nå, men i hvert fald, sagen er med Tilbage til fremtiden 2, det er, for det første, så er det den nostalgiske værdi, jeg får, når jeg ser den film. Jeg elsker de flyvende biler. Jeg synes, at DeLorean er mega, mega fed. Ja. Jeg synes, det er turen tilbage til fremtiden, da man tager ind i fremtiden.
Jeg synes, det var så fedt. Og de der hoverboards, nej, jeg dyrkede det. Jeg valgte udelukkende at gå i basketballsko, fordi det havde Marty McFly. Jeg valgte at gå i jeans, og nogle gange trække min lomme ud, for det gjorde Marty McFly. Og jeg fandt en jakke, der var rød og sort, for det havde Marty McFly. Det eneste, jeg ikke valgte at gå med, fordi jeg ville have langt hår, det var hatten. Men alt andet derfra, jeg synes... Altså, jeg kunne ikke stå på skateboard, men jeg fik et skateboard, og jeg gik og nynnede seriøst den der latterlige sang. Mens jeg var der. Jeg har leget på min forældres lortebrune Lada. Har jeg taget den der bog frem derinde i, hvor der står, hvordan man bruger en Lada. Den har jeg taget og har leget på bilen og kastet den, og leget det var den der Grey Sports Almanac. Ja. Og har leget hen over den og har prøvet at tage fat i den og alt muligt med skateboardet, og min far kom ud, hvad fanden laver du, og jeg stod kastet med den der bog. Det må du sgu ikke. Men jeg lader bare tilbage til fremtiden. Altså, den film, den kan jeg se igen og igen og igen, og jeg bliver aldrig træt af den. Der er mange, der siger, at det er den svageste film. For mig er det den film, der virkelig... Det er den film, hvor jeg synes, hvor de virkelig beviser, at det her det er tilbage til fremtiden, for de rejser... De er i nutiden, i en alternativ nutid, og de er i fremtiden, og de er i fortiden, og de er tilbage i nutiden. Ja. Kæft, jeg elsker den film. Og man kan sige, lige præcis i det hele taget, alle tre film er jo på et utroligt højt niveau, og det er så fedt det der med, at du har en klar fornemmelse af, at det her, det var en filmserie, der var ment, at det skulle være en trilogi. Ja. At Zemeckis, han har haft en idé om, jamen, igen, A, B, C, vi vil gerne fortælle hele den her historie. Mm. Jeg vil sige, jeg så ikke Tilbage til fremtiden filmen, så da jeg var helt lille. Det har været som teenager, jeg har set dem. Jeg har altid godt kunne lide dem. Jeg ejer dem selvfølgelig også på et fysisk medie. Jeg har tydeligvis ikke det samme kærlighedsforhold til dem, som du har. Nej. Jeg kan rigtig godt lide dem, men det er ikke... Ja. Bless you. Jeg vil sige, jeg har ikke corona. Der er ikke nogen, der har corona, men jeg... Men det kan heller ikke smitte gennem Spotify. Nej, men jeg har... For uden at jeg har det her helårssnu, hvor jeg altid er lidt snottet, det kan I måske andre også høre nogle gange, at det lyder sådan lidt... Men det er simpelthen, fordi jeg er helårssnu. Og så har jeg fået et eller andet fra vores unger. Noget hals... Snot i halsen, altså. Og det har jeg haft i et par uger nu. Og det er pisse træls i de her coronatider. Nå. En anden film, jeg også altid kan se og kan sætte på, det er sjovt nok sådan en film som Danse med Ulve. Wow. Altså, den har jeg ikke set, siden jeg var dreng. Nej, den kan jeg altid sætte på. Jeg elsker den historie. Jeg synes, den er rørende, jeg synes, den er spændende, jeg synes, den er... Kedelig. Jamen, jeg kan godt lide, den er langtrukken. Det kan godt være, den er kedelig, men jeg synes... Det er unfair mig at dømme den, når jeg faktisk ikke... Jeg har ikke set den som voksen, men jeg kan bare mærke, at spilletiden på den, og så min erindring af den, afholder mig fra at give den et forsøg. Jeg kan egentlig godt lide Kevin Costner som instruktør. Ja. Men nok mest på grund af sådan en film som Open Range, ja. hans cowboyfilm, den synes jeg er rigtig fed. Mm. The Postman, not so much. Not so much. Det var virkelig også mærkeligt, at han gik fra at have lavet Danse med Ulve, ja. Og så tænkte man, det her det er jo pissegodt. Hvad fik han 7 Oscars for den? Vandt han for den film? Eller filmen vandt 7 Oscars? Ja, lige præcis. Ja, det var, jeg kan ikke huske, om det var 7, men, det var, men den blev i hvert fald, den blev jo et kæmpe hit, både kommercielt og så også kritisk. Ja, og så tænker man, yes, nu begynder den mand at lave nogle fede film, og så kommer The Postman. Jamen, det er som om, han har lært den fuldkommen forkerte lektie af Dan Smulvik også. Jeg skal være ultimativt i forgrunden, og så skal filmen være lang. Det er ligesom det, de to ting, han har taget med sig. Og The Postman, den fungerer bare ikke. Nej.
Men han leger lidt med, det er som om, at han finder ud af, at jeg skal ikke lave en postapokalyptisk film. Det jeg skal, det er, at jeg skal være med i en postapokalyptisk film. Og så laver han så bagefter Waterworld nogle år senere. Waterworld kan jeg jo mægtig godt lide. Det kan jeg virkelig også godt lide. Og jeg synes, det er ikke for at sige, det er ikke for at sige, at det er en dårlig film, fordi det er også en af dem, som jeg faktisk også kan se altid. Fordi jeg synes... Jeg ved ikke, om jeg vil gå så vidt som at sige, at det er en af de film, jeg altid kan se. For igen, så er vi også ude i en udvidet spilletid. Og noget af det, jeg synes, der kan gøre det lidt svært at se den, og det er så også en af de ting, jeg faktisk rigtig godt kan lide ved den, det er, at Costner, han er et kæmpe røvhul. Ja. I den film. Og det ville jo helt oplagt, at meget hurtigt skulle han være en person, man kunne få sympati for. Og han skulle blive gode venner med hende der pigen, Enola. Han er faktisk et røvhul over for hende, han er lige ved at drukke hende. Mm. Og der er faktisk ikke mange formidlende omstændigheder ved ham, før til allersidst. Og det er noget af det, jeg synes, der er lidt fascinerende ved den film, også fordi den har den her fantastiske baghistorie om, du ved, tilblivelsen af den. Ja. Men Kevin Costner blev interviewet dengang, i forbindelse med, hvor han også sagde, han var blevet tilbudt rigtig, rigtig mange actionroller, og havde sagt nej, fordi at han gav, altså, han havde ikke lyst til at blive en ny Stallone eller Schwarzenegger. Det kunne han så nok heller ikke, hvis vi skal være helt ærlige. Det er jo nogle andre forser, han har. Men han sagde, hvis jeg skal lave den her actionfilm, så skal jeg være et dumt svin. Jeg skal være et dumt svin. Og det er han faktisk. Gennem langt det meste af filmen, så er han ganske, ganske utiltalende. Og der er man nødt til at tage hatten af for, at det holder de sgu egentlig fast i, nærmest hen, altså til den sidste akt. Ja. Men nu vi er ved Costner, så kan jeg altså ikke lige være med at sige Prince of Thieves, Robin Hood. Altså. Men det, man vil sige, det er også lige så meget Alan Rickmans film. Jamen det er det. Og det er næsten mere, han er sjov. Ja, det var ham, der hiver den film op til, at man godt gider se den. Fordi udover, at han spiller jo ikke en ny Hans Gruber. Det gør han jo ikke. Nej, han er i noget knap så alvorlig grøft, må man sige. Ja. Han er... han har så mange fede, hvad det hedder, ting, han siger der i. Cancel Christmas, og why a spoon, why not an axe? Because it stole you, quit, it hurt more. It hurts more, now sew, and do the stitches small. Og hvad, jeg kan ikke huske, hvad det er, you, my room, 10 o'clock, you, 10:15, bring a friend. Jamen, han er simpelthen forrygende. Jo, og du har også Morgan Freeman, der er fantastisk, og Brian Blessed i starten, der spiller... hvad hedder det, Robins far, altså, men det er så alt for lang tid siden, jeg har set den. Ja, men udover det, så har du også bare en ultra-amerikansk Kevin Costner, som prøver at snakke engelsk på et tidspunkt, og så kan man mærke sådan, jeg opgiver, det bliver aldrig godt alligevel det her, og så snakker han amerikansk. Det er meget on off. I will not stop until my father's been revenged. Ja. Det og det igen, det får jo mig til at tænke på Robin Hood heldige underhyler Mel Brooks versionen Ja, det er så unlike other Robin Hoods, I can speak with an English accent. Og så kigger han bare ind i kameraet. Det er Cary Elwes. Nå, en film, jeg rigtig godt kan lide, og som jeg kan se rigtig tit, det er naturligvis, det er Bloodsport. Ja. Van Dammes gennembrudsfilm. Det er med al sandsynlighed den film, jeg har set allerflest gange i hele verden. Den kan jeg udenad. Ja. Jeg synes virkelig, den er fantastisk, Martin. Jeg elsker musikken i den film. Alle de her Stan Bush numre, og så også bare Paul Herzogs musik. Jeg elsker kampscenerne, og jeg elsker, hvor over the top Van Damme han er, og han skriger bare hele tiden. Jeg elsker Chong Li, han er sådan et dumt svin af en skurk, skrupelløs af pommeren til. Jeg elsker Donald Gibb som Ray Jackson.
Jeg synes, kæft, jeg synes, den film, den er fed. Og jeg igen, vi nu har snakket om det der med, nogle gange så du spurgte, hvornår så du den film første gang? Og sådan noget. Jeg kan ikke rende en tid, hvor jeg ikke har kendt til Bloodsport. Det var igen en af de der film, jeg lånte over ved naboen, de havde den på original VHS. Og jeg synes simpelthen bare, den var så fed. Og det gør jeg stadigvæk den dag i dag. Altså, og det er igen, det var en af de der film, man så den, og så bagefter skulle man ud i haven og lege Bloodsport. Ja. Ud og sparke til et træ, eller sådan en. Ja. Kæft, jeg synes, den er fed, den film. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke, altså du ved, for et objektivt synspunkt kan se, ah, men er det der ikke lidt dumt, er det ikke lidt fjollet? Jo, det er lige præcis derfor, jeg elsker den. Men det, altså, bliver jo, så, det bliver jo også en af de film, vi kommer til at snakke om på et tidspunkt. Og skål på det. Jeg skulle lige tease. Ej, blot. Så faktisk her i går, der sad jeg og så Jæger uden noget med Michael Dudikoff. Ja, det så jeg godt, du lige smed op på. Kæft, hvor er det altså også en fed film. Det er også en af dem, den lapper jeg i mig hver gang. Ja. Og det den var jeg lånte af naboen. Nå, okay. Sjov nok, så hvad det hedder, har jeg lige bestilt den. På grund af, at du smed den op i går, og jeg tænkte, den skal jeg jo have. Jeg bliver jo nødt til at have den. Den bliver du glad i. Avenging Force. Avenging Force, jamen den er virkelig, virkelig fed. Det er, igen, vi er jo også, vi kan jo godt lide Dudikoff her på Filmfædre, men det her, det er helt sikkert hans stærkeste film. Altså både som skuespiller, så også bare fordi, at den er beskidt på en anden måde end hvad hedder det, American Ninja-filmene, for eksempel. Som jo egentlig er hans claim to fame. Men Avenging Force, ja, er jo noget, den er monsterfed. Er hans... nogle gange, der tager jeg lidt fejl af Platoon Leader og Avenging Force. Jeg ved godt, der er forskel på dem. Ja, det er der. Men, ja, det er der kæmpe stor forskel på dem, men jeg tager nogle gange alligevel fejl af dem. Det er Platoon Leader Curtis Jackson. Eller han, der spiller Curtis Jackson. Er det Avenging Force, han er med i? Ja, det kan du tro. Okay, godt. Steve James, han er med i hvad hedder det, Jævn noget. Ja. Han er ikke med i Platoon Leader. Men det er heller ikke Martin Brest, der laver den, vel? Nej, hvad er det, han hedder, ham, der har lavet, instrueret Avenging Force? Sam Furstenberg. Ja. Sam Furstenberg, det er ham, der også lavede American Ninja 1 og 2. Hvad sagde jeg? Du sagde Martin Brest, det er ham, der lavede Frank til Tillade og Midnight Run. Ja. My bad. Og Meet Joe Black. Men, også en underkendt actionfilm. Meet Joe Black, den ændrede mit liv. Ja. Altså, den penetrerede mig. Ja. Og ødelagde mig, og jeg har prøvet at samle mig sammen siden. Stjæl 2,5 timer af dit liv, du aldrig får igen. Ja, frygtelig film. Jeg har aldrig set det hele af det. Men den skal vi egentlig ikke snakke om nu, for det er jo ikke en film, vi ligesom kan se altid. Det er det ikke. Der er mange film, man altid godt kan se. Der er også nogle af dem, vi har jo lidt været inde på, for eksempel, som vi har taget. For eksempel som Frækken på 10 tillader. Det er også sådan en film, jeg altid kan se. Jeg sidder også og tænker på noget så oplagt som Raiders of the Lost Ark. Ja, for helvede. Eller man kan sige, det hele taget Indiana Jones-trilogien. Ja. Men det er også en af de der film, hvor at du, hvis den kommer i fjerneren, så stopper du op. Ja. Altså rent instinktivt stopper du op. Ja, jeg ser den bare lige indtil der kommer reklamer, eller jeg skal lige se indtil han hænger på lastbilen. Ja, præcis. Eller indtil ham der, han vil få, altså, hvad hedder han, Mola Ram, han lige tager hjertet ud på en eller anden stakkels ind, ikke? Ja, lad os lige se scenen, hvor hvad det, han stopper den der teltpind, eller hvad hedder det, flagstang, ind i hjulet på tysker. Jeg skal lige se der sådan. Ja, det er virkelig tre så ikoniske action-adventure-film, at dem kan du sgu også altid lappe i dig. Og det er jo også bare, man kan sige, så karismatisk en helt, Harrison Ford som Indy. Jeg elsker Harrison Ford. Jeg elsker Harrison Ford. Der var, nu her, der var der, jeg så lige et klip af Harrison Ford, hvor han er inde og snakke med Jimmy Fallon, tror jeg det er, og så fortæller han, så noget med, at Mark Hamill har været derinde og har lavet en impression af ham. Ja. Og så sidder de og snakker lidt, og så bagefter, så snakker de om, at Peter Mayhew, som spiller Chewbacca, han er død, og så begynder han at snakke om det, Harrison Ford, og det er som om, han er ved at græde, da han fortæller om det, jeg har jo lidt mistet min makker-agtigt, det siger han ikke, men det er det, man sidder og tænker,
Ja. Så jeg blev sgu lige lidt rørt. Det er sådan... det gør man jo som filmfar. Til. Ja, men det er, ja, der skal ikke så forfærdeligt meget til. jeg bliver også nødt til at sige, at nogle film, jeg også altid kan se, det er originaltrilogien af Star Wars. Ja. Nu er det ikke særlig tit, vi snakker Star Wars. Også, nej. Fordi vi, jeg ved ikke, jeg tror ikke, det er fordi, du ikke kan lide Star Wars, men der er også rigtig mange, der snakker om Star Wars for tiden. Men trilogien, den originale trilogi, kan jeg altid se. Jeg kan sådan set også godt lide The Prequels. Dem hader jeg ikke. Jeg synes faktisk, de har nogle fede elementer deri. Jeg kan godt se, at Hayden Christensen har nogle problemer og sådan nogle ting. Og jeg synes, ham der dreng, der spiller Anakin Skywalker i den første, han er... Det er lidt det samme som Blind Fury med ham der knejten der. Han er bare pisse irriterende, synes jeg. Han er bare dårligt instrueret. Men forskellen er, at Brandon Cole, han holder op med at være irriterende i løbet af Blind Fury. Det lykkedes aldrig rigtigt for ham der knægten fra Phantom Menace. Ja, og det er synd for ham, fordi han er bare dårligt instrueret. Altså, tror jeg. Ja, man kan sige, du... George Lucas er ikke kendt for at skrive verdens bedste dialog. Nej. Der tænker jeg ikke, altså der har den knægt, der har han ikke haft de bedste forudsætninger for at levere en toppræstation. Nej. Og for uden det, så kan man jo også godt mærke, at den som alle folk de snakker om, som er den bedste Star Wars film, ikke? Den er jo, det er jo Imperiet, hvad det hedder, The Empire Strikes Back, altså, som er instrueret af Irvin Kessner, er jo, kan man godt mærke, han er en anden form for instruktør. Det er også en meget mørk fortælling, han prøver, men han er bare en bedre instruktør end George Lucas. Det tror jeg, altså jeg skal jo blankt nu, at min favorit Star Wars film, det er jo, Jedi-ridderen vender tilbage. Return of the Jedi, ja. Det har altid været min favorit. Jeg kan rigtig godt lide, at fra det allerførste øjeblik, vi møder Luke der, så er han klædt i sort, og han har bare styr på sit pis. Altså du ved, han har en selvtillid og en fasthed, som man ikke har haft i de andre film. Man kan sige, igen, hvis du ser fra den første og så til den tredje, at han har gennemlevet nogle ting. Og så ser han, jeg synes også bare, han ser mere badass ud. Du har ikke set The Mandalorian, har du? Nej. Nej, ikke. Ikke endnu. Nej, men så skal jeg ikke spoile noget. Nej, det skal du fanden fløjt med ikke. Nej. Vi har tosset på dig, hvis du gør. Lad os være med. Ja, Star Wars, Indie og Tilbage til Fremtiden, det er jo faktisk også store trilogier. Jeg er også lidt bange for, at jeg er nødt til at nævne sådan noget som Lord of the Rings. Det er jo ikke fordi, jeg ved jo godt, at de film er 3 timer, 4 timer, 6 timer, 70 timer. Men de føles ikke sådan. Nej, det gør det ikke, fordi de er vanvittigt godt fortalt. Udover det, så vil jeg også sige, at når man køber dem i dag, så har jeg har dem på Blu-ray i extended version, så er de faktisk på en disk hver. Så det man kan, det er, at du kan se den første, og så kan du gemme den næste del til den anden dag. Og så har du faktisk ind i 6 film. Det er lyd. Hvis du kun lige har en anden time, ikke? Og det var lige et tip til folket derhjemme. Jamen det er jo det der med, at du kan ikke nå at se en film en hel aften, og det er træls at stoppe midt i en film, hvis du mangler 45 minutter. Så hellere stop sådan mere naturligt. Hvor du skal have en ny disk på. Ja. Hvis du så ser den, og streamer den, så stop den, og så start den anden dag. Men der er bare ikke mange steder, man kan få extended version af Lord of the Rings. Det ved jeg. Jeg synes, at den er ikke decideret svær at få fat i. Ikke på, den er ikke svær at få fat i, men jeg mener ikke, at det er den, der udkommer på streamingtjenester. Nå, nej, det tror jeg, det er du ret i. I hvert fald dem, der lige rører ind på Netflix, det tror jeg nok, det er, biografversionen. Ja. Men apropos store film ja. og trilogier og den slags, så sidder jeg lige og kommer til at tænke på,
en af mine absolute favoritter, og det er også sådan en film, jeg bare lapper i mig hver gang. En mand til rødt 3 med Charles motherfucking Bronson. Det, hold kæft, den er set, har du set den? Ja, ja. Ja, hold kæft. Det, den, min far er jo, det var sådan min far, jeg har set sammen med min far jo. Ja, sammen med Kai. Så, ja. Ja, ej, den er, hold kæft, jeg synes, den er, det er også bare, den er så forrygt. Altså, ej, men jeg elsker også, hvor meget alene hjemmeagtigt den bliver. Altså, hvor altså, han begynder at lave de her booby traps i det her lejlighedskompleks. Ja. Bronsons Paul Kersey. Ja. Og han skal rydde op i det her nabolag, der verdens mest forrygte bande, ledet af Fraker. Ja. De huserer. Og så siger han til de her gamle mennesker, for der bor en masse gamle mennesker, og de bliver bare løbet over ende af de her rockere. Jamen, Wildy kommer og hjælper mig. Wildy kommer og hjælper os. Bare rolig, Wildy er på vej, og så er Wildy, det er en fucking magnum. Altså, samme dag som han får Wildy, så laver han sin egen ammunition, og det er jo så sådan, den her bøs, den skyder jo med forkortet elefant riffelpatroner. Så skyder han der gikler, altså nærmest skyder ham midt over. Jamen det er bare, hold kæft, det er så fedt. Og så slutter den bare i et action-orgie, hvor han selvfølgelig får fat i en maskinkanon, fordi det er jo Charles Bronson. Ja. Men han ser også bare pisse godt ud i slutningen med sin læderjakke og sådan noget, sit tynde overskæg og sit sølvgrå hår. Men, hold kæft, jeg synes, den er fed. Han har rullekraven jo. Ja, men problemet er, at flere gange i den film, så ser han ikke særlig godt ud, så de har puttet ham i noget meget uheldigt tøj. Men det, de lige putter ham i læderjakken, det fungerer bare. Yeah. Og det er jo sådan en film, hvor at du havde den første, den havde noget på hjerte, hvor hans familie bliver overfaldet, og konen dør, og han får ikke fat i skurkene. Det var sådan en rigtig 70'er film, du ved, håbløs. Virkelig. Virkelighedstro. Så kom to, hvor det bliver sådan lidt mere en hævnfantasi. Og så i træeren, der har Rambo fundet sted, og så tænkte de, vi skruer sgu lige lidt op. Og du ved, crank it up to 11. Og der, kæft, der bliver bare meget mange mennesker ned, mand. Og skurken er bare super sadistisk. Altså, kæft, jeg synes, den er underholdende. Det, det er fremragende film. Fremragende film. Michael Winner som instruktør. Ja. Og var det bare det, du ville sige? Jamen, det er det eneste, jeg kender til, han har lavet. Men nu sad jeg bare lige kigge på, hvad han har lavet, Michael Winner. Og han har lavet meget. Han har lavet meget. Og der er også rigtig meget, jeg ikke kender. Ja, men man kan sige, at altså, En mand til rødt 1, 2 og 3 er nok... det er nok de film, han er bedst kendt. Han har egentlig også lavet for eksempel en cowboyfilm med Burt Lancaster og sådan noget, men det er... altså for mig, så er det En mand til rødt 3, som er... nok objektivt set ikke hans bedste film, men for mig det er hans mest underholdende, og det er den, hvor han bare, du ved, går fuldstændig over og giver ind, og så bare giver den alt, hvad rammer og tøjler kan holde. Men apropos cowboyfilm, det er en genre, jeg holder rigtig, rigtig meget af. En af de film, du og jeg har kommunikeret om i den forgangne uge, er jo Syv mænd der sejrer. Ja. Det er et eksempel på en film, jeg altid kan se. Den synes jeg er sindssygt underholdende, og den er bare så spækket med fede skuespillere. Vi har Bronson, Yul Brynner, Steve McQueen, James Coburn, Robert Vaughn. Jeg synes virkelig, den Eli Wallach. Altså, den er jo spækket. Altså jamen, bare Steve McQueen der i, synes jeg bare er mega sej. Altså. Jamen, men det er han, for mig så er det er Coburn, der stjæler film for mig, selvom han nærmest ikke har nogen replikker. Han er bare så cool i den film. Ja. Men den er så røvunderholdende. Den har hjerte, og den er jo fra hans svunden tid. Den er super velinstrueret af John Sturges. Jeg synes virkelig, den er underholdende. Så det er jo historien om de her syv revolvermænd, som egentlig bliver hyret til en minimumsløn. Men de er alle sammen lidt spanden. Måske undtagen Yul Brynner, som jo er lederen, Chris, som gør, at han måske i bund og grund er lidt godmodig, men de tager ned til den her meksikanske landsby for at beskytte byen mod den her skurk, Calvera, tror jeg han hedder, spillet af Eli Wallach, og de bliver konstant
bestjålet af Calvera og hans bande, og så skal de ligesom hjælpe landsbyboerne med at beskytte sig selv. Og det er egentlig det filmen går ud på, men den er bare den er pissefed. Mm. Altså, den er bygget på de syv samuraier, eller lånt, kan man sige, ikke? Som er lidt af det samme koncept. Men det, der gør, at for mig, at de syv mænds sejre, det er blandt andet, når strategifaktoren i den, at når jeg ser den, så bliver jeg 7 år igen, 5-7 år igen. Altså, jeg kan huske, at jeg har siddet på min fars lår og har set den her film. Og jeg kan huske, hvad det hedder, tipsposerne på bordet, og at vi sad og åd slik. Så det er jo ren. Det er jo ren familie. Ja. Og den er jo ikke, altså, den er jo ikke farlig. Altså, på den måde. Altså, det er ikke sådan, du sidder sådan og ser en Bone Tomahawk, eller Django Unchained, eller sådan noget her. Du sidder og ser en western, at når det skyder, så tager det til brystet og falder ned. Altså, det er sådan noget. Men det, der holder film op at køre, det er, hvad det hedder, for mig, Steve McQueen og Charles Bronson og Yul Brynner. Alle syv synes, de er pisse seje. Altså... Ja, måske med undtagelse af Horst Buchholz. Han fungerer ikke rigtig for mig som den meksikanske ungersvend. Nej. Og så er der ham, folk altid glemmer, Brad Dexter, som, ja. Han minder mig, hvad det hedder, James Coburn. Han minder mig lidt om ham, der spiller Egon i Hus på Christianshavn. Willy Ratner. Ja. No. Jeg synes, hvis man sætter dem op ved siden af hinanden og sagde, at de var brødre, så vil jeg sige, selvfølgelig er I det. Selvfølgelig er I brødre. Jamen, selvfølgelig er de det. Nå, men hvis vi lige skal blive for en kort bemærkning i Cowboyfilm sammen, fordi jeg er nemlig super enig i det, du sidder og fortæller, det der med, hvordan at nogle af os, vi er blevet flasket op på Cowboyfilm, og det kan være, at vi har set dem sammen med far og mand, eller ja. Vi, i hvert fald, men da vi var børn, så blev der sendt væsentligt flere Cowboyfilm i fjerneren. Ja. At der er et eller andet ved, altså nostalgifaktoren er høj ved de film, og for mig så er der, især John Wayne, han er for mig den ultimative westernhelt. Ja. Og der er film som El Dorado og Rio Bravo, og især Forfølgeren, som jeg synes er vanvittigt underholdende alle tre. Forfølgeren kan jeg ikke, det er min ultimative favoritfilm i hele verden, jeg er tosset med den film, men det er ikke en, jeg kan se så tit. Mm. Jeg synes, den kan være lidt hård at komme igennem. Ikke fordi den er voldsom, men af andre årsager. Men de der, for eksempel El Dorado og Rio Bravo, det er også sådan, hvor man siger, jeg synes, de er rigtig, rigtig underholdende. Men hvis vi skal være lidt mere moderne, så skal det jo være sådan en film som Tombstone. Det er også en, når den kommer i fjerneren, så stopper man også op. Ja. Eller man får lyst til at sætte den på, jo. Ja, ja. Altså... For helvede. Ja, når man lige ser et meme, eller man kommer til at snakke om den. Åh ja, det er fedt. Det smager mere. Og det gør det bare. Det er jo anden gang, vi snakker om Kurt Russell nu. I film. Den mand kan jo noget. Han er fantastisk. Ja, men jeg synes, Men Tombstone, den er så fed. Den er så fed. Det er jo igen også, og det er lige før, vi næsten skal gemme den, fordi det er jo også en af de film, vi har snakket om, at vi skal have op og vinde. Jamen det kan slet ikke undgås, for det er også bare film, der er smæk fuld af de fedeste one-liners. Altså. Og så også bare, fordi du har bare to sindssygt gode skuespilpræstationer i Val Kilmer, og så for mig især Kurt Russell som Wyatt Earp. Ja, ja. Jeg synes, man kan sige, Val Kilmer, han er klart den, der er mest flashy af de to. Ja. Men man kan sige, Kurt Russell, det falder ham bare så naturligt at være sådan en autoritet. Ja. Og han har bare så et fedt skæg deri. Og der kan man også sige, sådan en som Val Kilmer deri, han bliver jo også meget efter den efterfølgende, også meget brugt som at spille syg, sådan ude on the edge, sådan... Han er også lige spillet med i The Doors, hvor han er også sådan en fyr, der på DS, og det er han jo skide god til, at spille lidt narkoman-agtigt. Ja. Hold da op. Jamen, det går, at vi skal stoppe os selv, for ellers så går vi
på Tombstone Overload. Ja, vi er nødt til at stoppe med Tombstone lige nu. Det er måske det falske tidspunkt at nævne den her film på nu, hvor der er 17,5 minut tilbage. Ja. Men nu gør jeg det alligevel, ja. Fordi at jeg tænker, at vi vil gøre os selv en stor disservice, hvis ikke vi nævnte Roadhouse. Jeg har siddet sådan og tænkt, kan jeg være bekendt at sige det? Fordi den film jo er ubetinget. Altså den her, det er en film, du kan se, inden du falder i søvn. Det er en film, du kan se, når du kommer hjem skidefuld fra byen. Ja. Det er en film, du kan sætte på, når du er glad. Det er en film, du kan sætte på, når du er ked af det. Den, du kan altid sætte den på. Og jeg har faktisk har jeg sådan lidt, jeg kan jo ikke se den hver aften. Har jeg jo lidt. Det kan jeg ikke. Og jeg har tit lyst til at sætte den på, men jeg har heller ikke lyst til at ødelægge den. Nej. Jeg mener det der med, at man, jeg har bare set den for mange gange nu, at på et tidspunkt så, nu bliver jeg nødt til at se den, og så sætter jeg den på. Men det er jo sådan en film om, at igen, den er jo ikke specielt svær at forstå. Nej. Altså den på jeg ved ikke, tit, altså jeg sammenligner den jo ofte med Commando, fordi at det er to film, der forstår præcis, hvad formålet er, og hvem de er lavet til. At de er bevidst fjollet og overdrevent macho. Ja. Men altså, hvor det næsten er grænsende til en parodi til tider. Ja. Mm. Det, jeg synes, det er så fantastisk ved Roadhouse, det er også, at den har også mange af de her lækre quotes, altså fede citater, og en super karismatisk Patrick Swayze, og Ben Gazzara er rigtig, rigtig fed, som skurken der, Brad Wesley. Altså, du har jo Kelly Lynch, der er gudesmuk, og så er der jo Sam Elliott, som Wade Garrett, ikke? Og det, jeg synes, det er så fedt, det er, at fordi som barn, så man jo moderat ofte, forestiller mig, hvis man har haft en fornuftig barndom. Mm-hmm. Og så som voksen, så er man også forholdet ved lige, men det er også sådan, du ved, sådan en film, hvor det så kan man lige få lyst til at se bare lige en bid af den, og der er YouTube jo et lækkert, lækkert medie, ja, og så kan man sidde sådan med et smil på læben de næste par timer, fordi nu fik jeg lige set en monster truck køre gennem en Ford-forhandler, eller jeg fik lige set Swayze flå halsen ud på Jimmy, spoiler. Ja. Altså jeg synes, det er en fed film, og den er bare, det er popcorn-underholdning, når det er aller bedst. Ja. Jeg synes, den er skamløst underholdende, og den har slet ikke nogen ret til at være så underholdende, men den fungerer bare. Ja. Altså, den er fjollet på den helt rigtige måde. Og så igen, altså, jeg ved, jeg er egentlig ikke, jeg er lidt nogle gange sikkert op at være usikker på, Martin, om folk er klar over, at når vi nævner Swayze så tit, så er det jo faktisk ikke for at gøre nej af ham. Nej. Det er jo rent faktisk, fordi vi oprigtigt synes, at Swayze har on the shit. Ja, han, og det var han. Jeg er så ked af, at den mand, lige pludselig forsvandt lidt. Altså selvfølgelig ved jeg godt, at han fik cancer, fordi han røg 60 smøger om dagen. Det ved jeg godt, men jeg vil så gerne have set ham i, som vi også snakkede om, med Predator 2 for eksempel, for sat ham i et sci-fi element. Hold kæft, det gad jeg godt at have set. Jeg kan også godt, altså, har set ham i alle mulige former for installationer. Altså, jeg ved godt, at han har lavet Quartermain, men jeg gad godt at se hans take på at lave et adventure, hvad det hedder. Vi har jo snart, vi får til det andet, ham tage en anden form for hat på, og tage på eventyr, og redde et eller andet. Kæft, jeg gad godt at se det. Ja, i det hele taget kan man sige, vi gik jo også bare glip af, sådan at se, hvordan han rigtig udviklede sig til at være en karakterskuespiller. For man kan sige, han havde nogen alder, hvor at han kunne ikke være første elskeren længere. Nej. Man så en lille bid af det i Donnie Darko, hvor han spillede den her præst, som jeg kun set den en enkelt gang, som jo viste sig at være pædofil eller sådan lige, men hvor man siger, hvor er det fedt, de fik Swayze til at spille sådan en rolle. Fordi Swayze, han havde jo bare så meget karisma, man kan sige, man kunne ikke lade være med at holde af Swayze. Men så fandt de alligevel en måde at gøre det på. Altså, han var så autrær, en klam skiderik, at okay, nu kan vi ikke lide dig længere. Mm. Han var med i en Rowan Atkinson-komedie, der hed Svigermor, eller sådan noget lignende. Ja. Jeg kan sgu ikke engang huske, hvad den hedder, originaltitlen. Men hvor han også spillede sådan en parodi på første elsker, når man så ham i en G-streng. Ja. Hvor det, altså igen, det blev kikset. Mm. Men du fik den der snært af, jamen, han er faktisk ved at prøve at udvikle sig som skuespiller. Altså, han er klar over, at jeg kan ikke være
Første, man kan sige, det er jo lidt det samme, der jo er sket med sådan en som Hugh Grant, for eksempel. Ja. Som gik fra at være den her flødebold og til at være en rigtig, rigtig super spændende karakterskuespiller i dag. Ja, altså han, det er ligesom du har snakket om det der med, at Hugh Grant, det er, hold kæft, hvor gad man godt at se ham i en fed actionfilm. Det ville jeg gerne i dag. Jeg gad ikke at se ham i 90'erne. Nej, overhovedet ikke. Men i dag, hvor man kan sige, at han er begyndt at få nogle af de her lækre rynker, altså sådan et lidt værbigt ansigt, og du ved, han ligner bare en mand, der har oplevet lidt af hvert, og igen, han er sgu blevet mere kantet. Ja. Han er ikke så rund og så blød, om man vil. Og han er ikke blevet bange for at sige sin mening, kan man godt mærke. Nej. Altså, så har han jo bare den der lækre, altså britiske tørre humor. Jeg synes, der er lidt, altså der kan være fuldstændig fantastisk, ikke? Men igen, det var bare lige for at kaste Roadhouse ind i. Vi begynder lige så stille og snærpe os ind mod slut. Vi har omkring 11,5 minutter tilbage, men altså First Blood vil jeg jo gerne kaste ind i puljen her. Mm-hmm. Den synes jeg også er sindssygt underholdende. Det er egentlig også en film, jeg kan se altid. Det er min favorit actionfilm. Ja. Jeg synes, den er enormt vellavet. Den er pissehammerende spændende. Fantastisk skuespilpræstation af. Jeg faktisk er de tre hovedrolleindehavere, både Stallone, Dennehy og Richard Crenna. Mm. Jamen det er bare en skide god historie, og så den bare enormt velkomponeret i den film. Og så selvfølgelig Jerry Goldsmiths musik, synes jeg også bringer filmen op på et ret højt niveau. Det er en lækker film. Hold kæft, hvor er den fed. Ja, den er der. Det er en virkelig lækker film. Altså, nu har du nævnt din yndlingsfilm af dem alle, som er på din top 1 film. Ja. Så bliver jeg så nødt til at sige min. Og min yndlingsfilm, altså, det er Willow. Nå, Steel Dawn. Willow. Nej, Willow. Willow er jo ubetinget. Altså, jeg er jo opvokset med at have en storebror, der har spillet rollespil. Og da min storebror kommer hjem og siger, jeg har været biografen set Willow, og han fortæller mig om, den sidder jeg. Den skal jeg se! Og jeg venter og venter, indtil min storebror kommer løbende ind en dag, og har den på VHS. Ja. Og han har lånt den nede i brusen. Han smider den på, vi går hen og ser den. Og jeg sidder og ser den og siger, jeg vil se den igen. Jeg vil se den igen, Morten. Vi spoler den tilbage, og jeg ser den en gang til. Indtil min mor kommer ind og siger til mig, nu skal du ikke se så meget fjernsyn, du får firkantede øjne og slukker. Hvor jeg sidder der, nej mor, det er Willow. Du kan ikke slukke for den. Jeg beder til mine forældre, må vi ikke godt være ulovlige bare denne ene gang og overspille denne film over på et VHS-bånd, så vi har den selv. De siger ja, og vi tager over til min fætter og kusine, og vi får den overspillet. Og jeg har den jo så nu, og jeg kan jo så se den til hudløshed. Og det gør jeg. Ja. Med den film, altså, jeg har oplevet frygten, der hvor at hende der, hvad det hedder, moren, eller hvad hedder den, hende der jordmoren, hun bliver et af en hund, af de der devil dogs. Ja. Hvor Willow, der sådan, bare sådan kaster sig ud på det eventyr, fordi at han vil ikke have, at det her barn skal tages og kaste ned ad søen, eller ned ad floden. Han skal redde det her barn. Det har han valgt, at tage ud på det her fabuløse eventyr. Ja. Altså, den historie for mig er jo indbegrebet af alt det, jeg kan lide. Det var jo der, hvor vi ikke havde noget ringesager. Jeg sidder stadigvæk og tænker, når jeg ser Ringens Herre i dag, så sidder jeg stadigvæk og tænker, kæft hvor har de lånt meget på Willow. Ej, det ved jeg godt. Jeg ved godt, at både Ringens Herre er faktisk baseret på det, Willow er baseret på, når det er J.R. Tolkiens Ringens Herre-bog. Det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Men det er jo også en Moses-fortælling. Den har jo også det der med et barn, der kommer ind til at blive taget ind af et fremmed, en fremmed race, eller et fremmed, hvad kan man sige, af nogle andre mennesker. Altså, så de her Nedwins, ikke? Altså, den har et eller andet. Og så synes jeg, at selvfølgelig er der, den, altså, det er stadigvæk noget, så lidt, det burde man lave om. Det er der, hvor Matt Mardigan sidder oven på den der to hoveddrage, og man kan se, det er en duk. Og det kan jeg godt mærke. Jeg ved godt, også i dag, det irriterer mig. Men det bliver opløftet af, at man så senere hen ser Finn Rassel, der bliver til et menneske igen, hvor de har brugt det her morphin-teknik. Ja. Der kan jeg godt mærke,
Yes, jeg har tilgivet jer. Vi er nødt til at bruge computer. Ja. Så den film, den gør det sgu for mig. Det må jeg sgu indrømme. Og det er ikke jeg ved godt, jeg kan godt se, at der er rigtig mange, der er sådan et, det er jo bare Star Wars i en fantasy setting. Ja, men det var også den eneste fantasy, gode fantasy film, der var på det her tidspunkt. Altså lige ud over Legend og Willow, og så, for eksempel The Labyrinth. Ja. Så for det eneste, der faktisk var gode nok at se, der var det Clash of the Titans, synes jeg, men der havde jeg sådan et, den gjorde sgu ikke for mig, der var ikke eventyr nok med på den måde, og jeg var ikke så ej, men den, glad. I modsætning til Willow, den mangler også humor, Clash of the Titans. Mm. Den har simpelthen ikke den samme underholdningsværdi. Ja. Og jeg må indrømme, Matt Mardigans karakter, Val Kilmers karakter, Matt Mardigan, he does the job for me. Hold kæft, hvor jeg elsker. Jamen, han er fantastisk i den film. Ja. Men det, man kan sige, det er også en film, der bruger Val Kilmer, så han er, du ved, noget nær allerbedst. Altså, fordi han får lov til at være sjov, han får lov til at være en actionmand, han får lov til at være intens. Ja. Han er topunderholdende i den film. Ja. Selv han bliver forvandlet til en gris. Ja. Det er, mener jeg faktisk, er taget også for noget græsk mytologi, tror jeg, hvor der er på et tidspunkt en kejserinde, der forvandler hele folket til grise. Jeg kan ikke huske, hvor det er fra. Jamen er det ikke... er det ikke fra... Odysen? Er det ikke, de bliver forvandlet til får, eller sådan noget? Gør de ikke det? Jo, jamen, det er får eller gris. Nu skal vi holde op med at sidde og gøre os kloge på noget, vi i bund og grund ikke ved en kæft. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at det er taget... Det er jo, alle de der ting, der er jo taget fra nogle steder fra. Ja, så det er genkendeligt, ikke? Og så er jeg også glad for, at der nu også kommer sådan en Willow-serie på Disney+. Det kan jeg jo godt lide. Det er jo sådan noget, jeg har sådan gået lang tid med, at hvorfor er der ikke, har man ikke leget med det univers? Altså, det mangler der sgu. Ja. Ja. Jo, måske. Ja. Nå, nu skal jeg ikke snakke mere om Willow. Jeg gætter på, at vi har omkring 5 minutter tilbage. Det er godt gættet. Ja. 5-0. Fordi jeg synes jo ikke, vi kan gå uden at snakke om den film, vi begge to har tænkt på, som vi har undladt. Og det er jo selvfølgelig Olsenbanden ser rødt. Nej, det er ikke. Det er Aliens. Ja, det er Aliens. Ja. Kan du godt se den altid? Ja. Jeg synes underholdningsværdien er stor ved den. Jeg kan se den meget oftere end de andre Alien-film. Men det er også på grund af, at der er mere action i den, end i de andre. Ja. Men jeg synes bare, hele det der banter mellem de her Colonial Marines, jeg synes Sigourney Weavers Ripley i den er helt igennem forrygende. Og det har vi aftalt, du og jeg, det skal jeg ikke snakke for meget om, for det gemmer vi til et andet afsnit, men jeg synes virkelig, hun kommer til sin ret der, altså hun er fed, Sigourney Weaver i den første Alien, men jeg synes virkelig Aliens, at, men der var så mange fede karakterer med i den, og også et væld af hamrende fede skuespillere. Aliens, jo, den kan jeg satanede mig også se tit, og det er også sådan en film, jeg har set lige siden jeg var en dreng. Jeg må indrømme, at jeg elsker også den film, men jeg tror, at den har traumatiseret mig. Altså, fordi det er også vel en af de film, min storebror har været gammel nok til at se den. Eller det har han nok ikke. Altså, men han har i hvert fald set den og har bedre kunne sådan distancere sig fra, at det her det er bare en film. Ja. Men jeg var simpelthen for lille, da jeg så den. Så jeg var virkelig bange for dem. Jeg havde mareridt omkring. At, ja, så også de der xenomorphs, de var jævnt klamme. Altså, det gør jeg da stadigvæk den dag i dag. Men er bare det der med, at der var flere, og de var sådan infestede, og det var... Altså, det værste er, da hen mod slutningen, da de står med de der motion trackers, og du ved, de er lige uden for døren, men de er inde i lokalet, det kan ikke lade sig gøre, og du ved, heksen går op, og så kigger, og så kommer de kravlen op af loftet. Ja. Det er en ulækker tanke. Det er en ulækker tanke, ja. Ja. Fordi allerede nu kan du høre, at der er et eller andet, der pusler op på dit loft. Ja. Er det en mor? Ja. Er det en xenomorph? Ja. Vi ved det ikke. Nej, vi har en sindssyg nabo, som jeg tror har alkoholdemens. Hun pusler inde ved siden af.
Men er hun xenomorph? Vi ved det ikke. nogle gange lyder hun som en xenomorph, faktisk. vi er nede på de der 2,5 minutter nu, at man kan sige, der er jo, vi kunne måske have nogle, lige nu, have nogle honorable mentions, uden vi behøver at snakke i dybde om den. Ja. Man kan sige, der er jo selvfølgelig en film som Die Hard. Ja. Det er også en af dem. Igen, du ser den i fjerneren, så stopper du op, og så skal du lige se hen til, at han får skåret fødderne. Black Rain med Michael Douglas. Jeg kan godt lide action-delen i det. Jeg kan godt lide hans politimand Nick, og så er der bare måden, filmen ser ud på. Ja. Altså, det er jo en action-version af Black Rain i bund og grund. Ja, ja. Nej, undskyld, af Blade Runner, undskyld. Ja. Jeg har også en. Jeg har Untouchables af Brian De Palma. Den kan jeg virkelig også godt se tit. Altså, den synes jeg stadigvæk er pissefed. Det er den også. Kevin Costner og Sean Connery op imod hinanden som et makkerpar, og så Robert De Niro som Al Capone. Yes, sir. Ja, men det er en fed film. Ja. Andy Garcia synes jeg faktisk også er jævnt cool. Ja. Hold kæft, man. Jamen, det er virkelig... Stone. Ja. Giuseppe. Ej, fuck den fed. Ja, nice. Jamen, det er rigtigt. Det er en fed film. Ja, men altså, man kan også sige, alle de film, vi har lidt har været op til nu af, eller op, vi har nævnt sådan i filmfædre, er jo faktisk også nogle film, jeg altid godt kan lide at se. Også for eksempel Warlock, eller Blind Fury for eksempel. Det er faktisk sådan nogle film, jeg godt kan sætte på en aften, og kan være lidt med i hele tiden, sådan ud og ind. Ja, eller en Predator. Ja, Predator. Eller en Predator 2, for den sags skyld. Ja. Ja, eller som vi har jo lige haft premiere på Dødebringende Våben. Altså selvom det er en julefilm, så vil jeg våge påstå, at jeg faktisk altid... Den er god på alle tider af året. Ja. Præcis. Det er Die Hard jo også, der kan jeg også altid se. Ja, og for dit vedkommende Steel Dawn. Steel Dawn. Ja, den tror jeg aldrig, du bliver træt af. Jamen, der er han også, han er meget i karbad i den film. Jeg så kun halvdelen af den. Fordi jeg faldt i søvn. Du skal ikke skamme dig over for mig, Martin. Jeg synes, det er helt okay. Det er lige da han kommer der tilbage, gik jeg på toilet. Og du har været på toilet lige siden. Det er mig, historien. Jeg så også lige Next of Kin. Den fik jo også ind på samme tidspunkt, som jeg fik Steel Dawn. Det synes jeg faktisk også er ret fed. Ja, der lyder alarmen. Gud. Så med det mentale billede af Patrick Swayze i et karbad, så slutter vi. Så er vi nødt til at slutte herfra. Ja, og vi havde jo egentlig sagt, at der kommer ikke mere fra os i år, men Dennis og jeg kom til at lige snakke sammen, og vi kom til at tænke, vi er nødt til at tage lige en no-back up og lige snakke sammen. Vi kunne ikke lade være. Nej. Så vi løg. Ja, ja. Vi vidste ikke, da vi sagde det, men eller vi kunne ikke holde, hvad vi lovede. Nej. Men vi mener, det er et godt hjerte. Ja, det gør vi nemlig. Ja. Men tak for i aften, Martin. Tak for i aften. God jul. Ja, og god jul til de elskværdige mennesker, der lige har været på en lytter, ikke? Ja. Yep. Og pas godt på jer selv. Yep. Hej. Hej.